Nå, det kan være, at vi skal starte med Pelva. Nej, nej, fisk nu andre. Okay, kom ind. Okay, vi starter med Pelva. Hvor hun efter 3.G? Eller post 3. sæson? Skal vi måske alle sammen byde ind på det? Ja. Skal det ikke være rart? Jo, lad os. Hun bliver student. Ikke? Højt snit. Jo, jo. Og så får hun det lidt svært derfra. Det er som om hun gym var lidt hun peakede identitetsbærende for hende. Ja, hun peakede ret meget. Og ja, det er måske rigtigt. Og hvad med Theo Palma? Ja. Yeah. Ej, de kommer sammen. Yeah. Ja. Det gør de. De kunne også godt finde på at rejse lidt sammen. Ja, de skal selvfølgelig til Milano. De skal til Milano, ned til Det kan være egentlig, at de kommer til Milano, så finder ud af, god damn. Oh, fuck, yeah. Det er her, det sker. God damn, der er en, der kender os. Der de ender i Milano. Ja. Og hvad med Palma og de andre piger? Er stemningen reddet? Altså, de andre piger, det... Ja, det er de andre piger. Ja, hvad med dem? Kommer de besøger i Milano? Ja, det tror jeg. Gang det var hyggeligt. Theo er måske lidt sammen med... Så Theo er jo også klaret. Ja, det er jo egentlig faktisk. Men vi ved ikke helt, hvad Theo laver, eller hvad? Jeg føler, at Theo følger meget med, ikke? Han er ikke sådan... Jo. Han vil gerne være Palma, vel? Nedløber. Ja, han skulle lige på, hvad Palma gør. Ja. Men han har jo ikke noget efter 3.G, så han kommer ud til. Nej. Går. Han bliver han student. Ja, jeg tror, han er på nogle syge. Han har været på en meget lang orlov, ikke? Meget lang orlov, ja. Jeg tror, han bliver student. Hvis de ikke har set hinanden, altså... Ja, det var bare ude på det marken. Det er svært at komme tilbage derfra, ikke? Og besøge ham. Hvad? Altså, hvorfor har de ikke set ham heller, så? Hvis han ikke går i skole. Han bor ikke hos sine bedsteforældre samtidig med, at han går i gymnasiet. Hvad med, han går hos dem? Gør han det? Nej, det kan han ikke. Arbe en børnehave. Ja, men ikke lige nu heller. Han bor bare på en mark. Han bor gratis, får lidt. Hvad får man? Jeg ved slet ikke. Der er penge, kontanthjælp, sådan noget. Og det klarer han ikke meget fint. Helt sikkert. Det lever han lidt videre på. Ja. Okay. Johan? Ja, Johan. Jeg ved det ikke. jeg ved det ikke. Han er i hvert fald færdig med pigerne i gruppen. Kristian. Ja. Hvad med Silke? Jamen, han er ikke så glad for det der kogræs. Hun er færdig. Kom lige. Han kunne godt genfinde sig selv, Johan. Ja. Som om han passer ikke ind til mange steder lige for tiden. Ej, jeg ved det fandme ikke. Vincent er på coke. Silke er på coke. Det virker ikke, som om han synes, det er så sjovt. Ja, Johan er falsk i Theo. Johan er falsk i Theo. 110%. Det går fandme. Måske. Er det gengæld? Yes. Det ved jeg ikke. Det er måske. Spændende. Stay tuned. Spændende. Spændende. Meget spændende. Johan og Theo. Ja. På udebane. Men det er rigtigt. Johan han genfinder måske lige sig selv lidt. Han skal lige back to the roots. Det tror jeg. Ja. Det er som om han har mistet den lidt. Efter... Ja. Han skal udfinde sig selv. Efter... Om han har fået lidt temperament igen. Ja, det har han. I sæson 3. Gør han lige skal. Ja. Okay. Hvad med Anemone? Hun... finder sig selv på en rejse. På en rejse? 110%. Det er som om det klassiske svar. Alle skal være ude at finde sig selv. Jeg føler, hun kunne godt flytte til et andet land. Men det er også måske sådan, hun skal meget selv. Hvad med de der, altså, hvad med de der billeder? Nå ja. Fuck. Nå ja. Det er sgu da kunstner. Der er sgu da fotografer. Men det kunne man da godt forestille sig. Ja, det er rigtigt. Ja. Freelance fotograf. Men hun er også DJ nu. Nå ja. Kan ikke se ud, så. Pick a lane. Det kan være, altså... Hvor er hun DJ'er på en teknoklub i Berlin? Ja, jeg skulle lige til at sige, det er meget typisk at sige Berlin, men sådan DJ og fotokunst. Berlin måske. Og Martin? Ja. Hvad med hende? Professionel smed. Professionel smed tilbage til Berlin. Hun tager med? Med Anemone til Berlin, ja. Hun har også fået en kæreste. Oscar. Det tror jeg sgu ikke holder så længe. Nå, tror du ikke det? Nej, men der man er også... Er det sådan et springbræt for hende, inden hun ligesom skal ud og have det sjovt? Inden hun skal ud og have det rigtig fedt. Skal hun lige prøve at teste vandene af i København? Hun synes måske, det er lidt kedeligt.
Det kan godt blive lidt for trygt. Det er med kæreste, ja. Hun skal ud og finde sig selv. What? I Berlin? I Berlin. No way. Nej, det er også meget kortsigtet, alle de her ting, ikke? Man kan godt lige sådan... Nå, altså, tænke måske 15 og år frem. Og hvor ender de? Ja, hvor ender... Ja, hvor... Hvem er der? Hvem er der? Det er også... Hvem er der til sidst, ikke? I virkeligheden. Er de alle sammen venner til sidst? Det er jo det store spørgsmål. Ja, det er helt stort. Vi står der. Det kan være, at de mødes sådan en gang om året. Ej, jeg tror ikke, de alle fem er venner til sidst. Det tror jeg sgu heller ikke. Nå, okay. Så den kan I tykke sådan. Sådan. Nej, det beskriver ikke. Nej, det tror jeg. Jeg tror også, de er sådan nogen, der mødes måske to gange om året. En lille loge. Ja. Lotion. Lille uvenner. Og så skal de mødes igen, for det er godt. Ja.